kan ikke lade være at grine. Narkomaner i pyjamas skal skaffe heroin. Narkomaner i pyjamas, de stjæler hvad de kan. De elsker kokain og hash og også ketogan. Narko 1 og Narko 2 havde glemt at købe stoffer til weekenden, og nu havde Narko 2 pludselig fået det rigtig dårligt. Hej Narko 2, hvad laver du? Jeg har det pisse dårligt. Jeg får en kold tyrker nu, jeg kan mærke det. Tænker du det samme som jeg gør, Narko 1? Det kan du tro, Narko 2. Det er narkotid! Ved du hvad? Det skal du ikke være ked af. Jeg skal nok finde noget dope til dig. Du er min allerbedste ven, Narko 1. Og så gik Narko 1 ud for at skaffe noget dope til Narko 2. Først gik han over til bjørnene, for de plejede altid at have lidt dope i krukken. Hej, gambianer bjørn. Har du ikke noget dope til Narko 2? Han ligger derhjemme med en kold tyrker. Nå, hvad hedder hun? I gambianer bjørn, det er så ikke sjovt. Han har det dårligt, og jeg har lovet at skaffe ham noget dope. Har du noget? Desværre, Narko 1. Jeg har lige solgt det sidste til Anna og Lotte. Hvad skal jeg dog gøre? Du må hellere skynde dig hjem til Narko 2, inden han stiller dræskoerne. Det er altså ikke sjovt. Han har nemlig gummisko på. Og så gik Narko 1 hjem til Narko 2 for at fortælle ham, at der ikke var noget at gøre. Hej Narko 1, hvor fanden har du været henne? Jeg har lige fikset. Jeg fandt noget dope, der var faldet ned bag M-hætten, mand. Jeg fik lige en fed idé. Kunne det ikke være fedt at lave en børneserie om noget frugt i noget nattøj, mand? I Narko 2, du er simpelthen for langt ude, mand.